Jakob Poulsen 2-2 her i sæsonpremieren. Det var vel egentlig en kamp, I skulle have vundet? Ja, det synes jeg. Det synes jeg. Vi havde egentlig meget godt styr på det igennem en stor del af kampen, synes jeg. Og de får et utroligt heldigt mål i første halvleg. Vi kommer heldigvis tilbage og kommer foran. Så synes jeg, at perioden efter, at vi kommer foran, der synes jeg måske, at vi mangler lidt i arbejdsindsatsen. Og det gør også, at de får lidt momentum på bolden. Og det udmønter sig tilværre i, at de får et skud på mål i anden halvleg, der scorer de. Så det var rigtig ærgerligt. Ja, en rigtig ærgerlig fornemmelse, men er de ikke, stadigvæk, skal I ikke stadigvæk bare gå op og skabe kampen, så score det afgørende mål? Jo, det er jeg helt enig i, men det gjorde vi desværre ikke i dag, og ja, hvad forklaringen er, det ved jeg ikke rigtigt. Altså, jeg synes, at vi forsøgte mange ting, og jeg synes også, at vi har de chancer, der skal til at vinde den her kamp, men ja, vi var ikke skarpe nok, og så må vi sige, at de var rigtig effektive i dag. Så skarphed, der skal bygges på, er det andet, der skal bygges på nu her? Ja, jamen, der er selvfølgelig ting, at vi skal tage med, og vi skal selvfølgelig også lige se på de situationer, hvor vi har overladet for meget initiativ til dem, for det er bestemt ikke meningen, og der skal vi være bedre til måske lige selv at holde fast i bolden, og så hvile lidt med den, i stedet for hele tiden at miste den, og så skal vi til at løbe 50 meter den anden vej. Så der skal kigges lidt på nogle ting, men altså, der var trods alt også meget godt at tage med. Og kampene, de kommer jo ind af en kant lige nu, allerede på torsdag, så er der returkamp, står I knivskarp der? Ja, selvfølgelig gør vi det. Vi har heldigvis mange spillere, og folk er virkelig fitte og få skader, så det ser fint ud, så der skal vi nok være klar.